Velkommen tilbage til Spinnerihallerne i Vejle og til Retro Game Days og til endnu en af vores talks. Selvom det er frokost, så bid det lige jer et øjeblik og byde stort velkommen, fordi det er en snak om noget legendarisk i spilverdenen, til Troels Kleinert. Start out. Yes, vi skal snakke om Space Quest, fordi det er det eneste, jeg går og tænker på 24-7. Jeg ved ikke, om klikkeren fungerer, så jeg gør altså bare lige sådan her. Kort fortalt om mig. Jeg er en af de der meget irriterende mennesker, der har en YouTube-kanal. Og det er der, hvor at, jeg ligesom spreder min galde for tiden. For det meste om gamle klassiske point-and-click-adventure games fra 90'erne, nogle gange tilbage til 80'erne. Senere i dag holder jeg også et talk om adventurespillenes udvikling fra 1985 til 95. Så hvis alt det her er fuldkommen vrøvl og gyggel, så kan det være, at I skulle vælge forbi det senere i dag og finde ud af, hvad et adventurespil rent faktisk er. Men i dag, og lige her nu, der skal vi så snakke om mit yndlings computerspil of all time. Det er så Space Quest. Da jeg var en 15-årig knæk tilbage i 95, der kom jeg på internettet for første gang, og det første, jeg søgte efter, nede på lokalbiblioteket i Holbæk, det var selvfølgelig Space Quest, og der dukkede så en fanside op, der hed Roger Wilco's Virtual Broom Closet, som indehaveren ville påstå, var den første fanside nogensinde lavet til et computerspil overhovedet. Det ved jeg ikke, om han har ret i, men det påstår han i hvert fald. Det var i hvert fald den første Space Quest fanside nogensinde. Og så sendte jeg ham en e-mail og spurgte, hey, skal vi være venner? Og så begyndte vi at dele floppy disks via snail mail frem og tilbage fra Virginia til Danmark og tilbage igen. Og en af de ting, jeg bidrog til den her hjemmeside, det var sådan noget, der hedder The Space Quest FAQ. Det er så før Wikipedia, før man kunne slå ting op på Google og den slags. Så det blev sådan en alenlang dokument af alt, hvad jeg kunne samle sammen af information om Space Quest. Og så senere hen, så blev jeg så forholdsvis gode venner med de mennesker, der nu har lavet Space Quest, og endte med at være community manager for deres revival af Space Quest, der hed Space Venture i 2012. Og når jeg ikke sidder og roder med det, så laver jeg nogle vinyl soundtracks, som I kan komme og kigge på, når vi får sat min stand op på et eller andet tidspunkt i fremtiden. Nu skal jeg videre, fordi jeg står allerede og vrøvler alt for meget. Okay, hvorfor Space Quest? Hvorfor ikke? Den første grund til, at jeg falder for Space Quest frem for andre computerspil fra den tid, specielt, så taler vi slutningen af 80'erne, det er, fordi alting handlede om, at det skulle være så nuttet, og det skulle være så heroisk og heldemodigt som overhovedet muligt. Nu har vi et screenshot fra Black Cauldron derover, og vi har et screenshot fra King's Quest. Og alle de spil der, de handlede selvfølgelig om at være helten og gå ud og redde en prinsesse, eller ride på nogle heste, eller svinge med nogle svær eller et eller andet. Og det interesserede mig slet ikke. Jeg gider sgu ikke at være en helt. Jeg vil bare passe mit eget liv og sætte mig ned og ikke blive forstyrret alt for meget. Så jeg skal ikke ud og redde noget som helst. Men i Space Quest, der er hovedpersonen en rengøringsmand ombord på en rumstation, som bliver angrebet af nogle mennesker, som nogle rumvæsener, som vil stjæle noget meget vigtigt. Og det viser sig, at han er den eneste, der overhovedet kan gøre noget ved sagen. Så han bliver sådan ufrivilligt smidt ind i den her problematik, som ikke har noget med ham at gøre. Space Quest-serien er skabt af de her to gutter, som jeg har fundet i pixeleret form. Scott Murphy og Mark Crowe. Scott var ham, der skrev det, og Mark Crowe var ham, der tegnede det. Og dengang tilbage i 86, da de lavede det her spil, der kunne man sagtens lave et spil for to mennesker. Altså, der var en, der skulle skrive det og programmere det, der var en, der skulle tegne grafikken, og det var det. Det her med du ved, større hold, der skal lave, og så skal man storyboard det, og så skal man have budget og alt muligt shit. Det var der ikke noget, der hed tilbage i 86. De satte sig ned og lavede de første fire skærme af Space Quest 1, bare for at tage røven på deres chef, og bare vise, at det her har vi lyst til at lave. Og så viste de ham det, og sagde, skal vi lave et spil ud af det? Så sagde han, ja, okay, hvorfor ikke? Så det gjorde de. Det første Space Quest-spil, som sagt, han ender med at redde sin hjemplanet, fordi der er ikke nogen andre, der gider. Han vågner op på det her rumskib. Han er rengøringsmanden. Alle er døde. Og der render folk rundt i røde uniformer og skyder alle dem, der endnu ikke er døde. Så han slipper fri fra det her rumskib. Lander på en ørkenplanet, hvor alting igen prøver at slå ham ihjel. Om det ikke er varmen, der er 40 graders varme, og han skal drikke vand hele tiden, så er det den her skide edderkoppedroid, der eksploderer, hvis han kommer for tæt på den. Til sidst så når han så overkommer alt det her shit, og så køber et rumskib. Nu siger jeg køber, fordi det ender med, at han har rent faktisk købt et skib, der tilhører den anden, men det gør ikke så meget. Og så fordi, igen, der er ikke nogen andre, der gider, der er ikke nogen andre, der kan, så flyver han hen til der, hvor de har stjålet det her, den her MacGuffin, der nu var så vigtig fra hans eget rumskib, og så springer han hele lortet i luften, og så tager han hjem, og så får han en heldigmodig modtagelse. Han siger, ej, hvor var det godt, du gjorde det, og så videre. Fast forward til
Space Quest 2, hvor alle så har glemt, hvad det var, han havde gjort. Men det friske pust ved Space Quest-spillene, som sagt, det er det her, at du spiller underdog. Du er ikke en helt. Han gider faktisk ikke at være til stede. Han vil sådan set bare gerne overleve. Han vil sådan set, i starten af Space Quest 1, der ligger han og sover i et kosteskab. Og egentlig det eneste, han vil, det er bare at komme tilbage og sove igen. Men alting bliver bare ved med at vælte ind over ham, indtil at, så han ikke kan komme tilbage og så. Noget andet, de også gjorde, det var, at tit i adventure-spil, specielt fra de gamle dage, nu taler vi helt tilbage til text-adventures og op igennem Sierra-tidsalderen osv., det var, at hver gang man gjorde noget forkert eller gjorde noget farligt, så fik man et rap over fingrene, og så fik man at vide, nå, det var ikke så godt det der. Nu er du rent faktisk død. Nu er du nødt til at reloade et spil fra gamle, fra før du fuckede op og sådan noget. Det, de gjorde i Space Quest, det var, at det rent faktisk gjorde det sjovt at fuck op. Fordi at, alt, hvad du gjorde, der kunne slå dig ihjel, det havde en eller anden morsom animation eller en morsom beskrivelse ved siden af, så man rent faktisk, i stedet for, at det blev sådan et rap over fingrene, og man sagde, nej, undskyld far, jeg skal nok lade være, så var det sådan, nå, men hvordan kan vi ellers slå ham ihjel? Så pludselig blev det sjovt at fejle. Og noget andet på den tekniske front, det var, at det var også det første adventure-spil, der havde arcade-sekvenser i. Og det er jo sådan blevet lidt et fyrord, hvis man er point-and-click-entusiast eller purist i virkeligheden. Så det, man kan sige, det er jo på godt og ondt, men Space Quest 1 var det første spil, der havde, hvor du for eksempel skal undgå de her sten, de kommer hen imod dig, så skal du sådan fise frem og tilbage og prøve at undgå dem. Det var der ikke nogen, der havde set før. Det var sådan, så fik de ligesom væltet formlen oven på hovedet. Hvilket var ganske fint, og de gjorde det jo egentlig så godt, at de fik at vide, at I må hellere lave en toer. Så det gjorde de. I starten af toeren, der har alle fuldstændig glemt, at han har reddet hele verden. Han er blevet forfremmet til hovedrengøringsmand på en rumstation, der er i kredsløb om hans hjemplanet. Det skal lige sige, at han er ikke menneske. Han bor på en planet, der hedder Xenon, et eller andet langt sted ude i universet. Who cares? Han ligner et menneske. Han går og gør rent, og han er den eneste rengøringsmand på hele stationen, så at være hovedrengøringsmand er ikke ligefrem en forfremmelse, og alle er ligeglade med ham igen. Og alle er også ligeglade med, at han bliver kidnappet af det her flotte menneske, som er en eller anden syg videnskabsmand, der har besluttet sig for, at han er også blevet mega træt af alting. Så han vil inficere hele planeten med genetisk tilbragte life insurance salesmen. Hvilket er et tåbeligt plot, og det ved spillet også udmærket godt. Deres mål er, altså det er simpelthen robotter, der skal rundt og sælge life insurance til hele befolkningen og drive den til vanvid, fordi de simpelthen ikke vil, de vil ikke forstå et nej. Så igen, vores hovedperson her, han bliver smidt ned på den her gang en jungleplanet, hvor det forventes, at han egentlig bare skal tilbringe resten af sine dage med at lave forfærdelige ting, men han undslipper og stjæler en rumfærge og flyver tilbage til asteroiden, hvor ham der fisteren boede der, Sludge Warhol hedder han, og slukker for hans life support system, og så fordi at når man åbenbart slukker for hans life support system, så går hele lortet i stykker, så han skal selvfølgelig undslippe den her asteroide, og så ender han i en escape pod. Og det poetiske ved det her, det er, at escape poden er ved at løbe tør for ilt, så han beslutter sig for at kravle ind i suspended animation-kammeret og lægge sig til at sove igen. Så du starter i Space Quest 1 med at vågne op, eller blive vækket af, at nogen rundt og skød alle dine kammerater, og du slutter i Space Quest 2 med at endelig at få lov til at falde i søvn igen. Hvilket jo sådan set og så grafikken er også blevet væsentligt bedre siden da. Altså, hvor hurtigt går det her? Ah, okay. Det er okay. Vi speedrunner lige igennem 3, 4, 5 og 6. Det gode ved toeren, det er også, at hvor etteren var sådan lidt mere perfunctory text-adventure, altså et levn fra text-adventure-dagene, du gør sådan og sådan her, så sker det og det her. I toeren, der begynder de at lege lidt mere med sproget, og være lidt mere sarkastiske og beskrivende, og på en sådan legesyg måde. Hov, shit, der blev du sgu et af noget, men det gode er så, at du gav det her plantemonster ondt i maven dagen efter, så han blev græsende upopulær med alle de andre plantemonster. Det var sgu nok så. I Space Quest 3, der begyndte de så at lege lidt med situationen, fordi det, de fik at vide, det var, hov, det viser sig, at Space Quest 1 og 2 rent faktisk solgte rigtig, rigtig godt. Nu sidder I så fast i Space Quest 6, nu skal I bare lave Space Quest-spil resten af jeres dage. Så i 3'eren, så begyndte de at blive sådan lidt mopsede, og begyndte at lege lidt med meta-humor. Så de rakte en ordentlig mellemfinger til det firma, de selv arbejdede for. I kontekst af historien, nu ligger vi i den her escape pod, og vi sover sådan set rigtig længe, indtil vi bliver samlet op af en stor affaldskompakt freighter af en art, hvor der kun er robotter ombord, og den skal vi så selvfølgelig slippe væk fra.
Det sker ikke ved det, at når du først får sluppet væk fra den, så stjæler du et rumskib, og springer helt lortet i luften selvfølgelig, og så ender du ellers i en galaktisk sektor, du aldrig nogensinde har været i før, og du kan tage til x antal planeter, og du kan tage til dem i hvilken som helst rækkefølge, du har lyst til. De fleste af dem slår dig ihjel. Men undervejs lander du på en intergalaktisk burgerbar, hvor du gennemfører et eller andet stupidt arcade-spil med en kylling, og i det arcade-spil er der indbygget en hemmelig besked fra The Two Guys from Andromeda, det vil sige dem, der rent faktisk har lavet hele spillet. De har selv indsat sig selv i selve spillet, og er nu blevet kidnappet i spillets kontekst af softwarepirater. Og ikke softwarepirater, som at de kopierer spil. Softwarepirater, som at de stjæler spildesignere og sætter dem til at lave lortespil. Og det er så meningen, at det er det, du skal redde dem fra. Hvilket du så gør. Og for at være fuldstændig 100% ombord på metavognen, så efter du har reddet dem, så fiser du selvfølgelig afsted i dit lille rumskib og render ind i et sort hul, hvor du så bliver teleporteret gennem tid og rum, og hvor ellers så lander du foran Sierra-bygningen, hvor de så stiger ud og møder Ken Williams, ham der var chef for Sierra dengang, spørger om de kan få lov til at blive spildesigner hos Sierra. Ja, det kan de selvfølgelig godt. Kom endelig indenfor. Vores hovedperson Roger siger, har jeg også brug for en rengøringsmand? Nej. Så han får lov til at fiske tilbage til sit rumskib og rejse tilbage igen. Så sådan slutter træerne. Det friske ved det her, det er, at for det første så er grafikken blevet meget bedre. Nu ser vi 1989. Og når du endelig får stjålet dit rumskib og kommer ud, så er der næsten open world-følelse. Der var ikke rigtig nogen adventure-spil, eller, altså med undtagelse af spil som Elite og den slags dengang, så var der ikke rigtig noget, der havde den her følelse af, at jamen, jeg kan rejse hvorhen jeg vil. Og det var den, selvfølgelig er spillet meget lineært, når du rent faktisk sætter dig ned og finder ud af, hvad det er, du skal gøre i hvilken rækkefølge. Men til at starte med, så var man sådan lidt, åh, shit, man, universet er åben for mig. Hvilket var rigtig fedt. Og det viser sig sådan, at det faktisk var så fedt, at det vandt den her SPA Excellence in Software Award 1989, hvilket var sådan den daværende Oscar for computerspil, som de også selv sarkastisk har meddelt i interview senere hen. Så faldt prestigen af den award rimelig betydeligt efter, at de fik den i 1989. I Space Quest 4, igen, nu har vi altså lavet de her spil siden 1986, nu slår klokken 1990, nu vil jeg være godt træt af det her. Så der begynder de at give flere metalusinger, og den her gang, der slår de rigtig, rigtig hårdt. Det handler om tidsrejser, og alle tænker, okay, oh shit, man, science fiction er tidsrejser, det begynder at blive noget rigtig højt det her. Det er helt vildt, altså genistregen ved Space Quest 4, det er, at du rejser ikke i årstal. Fordi vi ved jo ikke, hvornår det her finder sted. Det finder sted i en galakse langt væk. Vi aner ikke, hvad tidsalder vi skriver. Så du rejser i sequels. Altså, du er i Space Quest 4, men i starten, i introen, er der en gut, der smider dig igennem en time warp, og så ender du i Space Quest 12. Og så kan du ellers finde ud af, hvad du så skal lave der. Så stjæler du en anden tidsmaskine, så rejser du hen til Space Quest 10. Og på et tidspunkt, så rejser du hele vejen tilbage til Space Quest 1, som de så har genskabt i original gammel EGA-grafik. Så du ender simpelthen i, hvordan spillet så ud i 1986, og kan rende rundt i 256 farver. Og der er endda nogle rockere inde på en bar, der siger, 256 farver, hvad er du for en hør? Og så smider de det ud af baren igen. Pointen med hele spillet er sådan set underordnet. Det vilde er, at du spiller aldrig nogensinde Space Quest 4 i det her spil. Du rejser gennem sequels. Og Space Quest 4 sker sådan sideløbende, men der er ingen, der ved, hvad der sker i det. På et tidspunkt, så køber du en hintbog til Space Quest 4, som har puzzle solutions til en hel masse lort, som du aldrig nogensinde gør. Fordi du spiller ikke Space Quest 4, du spiller Space Quest 10, eller whatever. Det var meningen, det her skulle have været det sidste spil i serien, så de maler sig selv ind i et fantastisk hjørne med, at du møder din egen søn, som er væsentligt uimponeret af dig, og han viser dig et hologram af hans mor, din fremtidige kone, som han så refererer til i datid, så man tænker, oh shit, hvad er der så sket? Og det var så meningen, at det var der, at serien skulle slutte. Og i virkeligheden så sluttede det også der for Scott Murphy og Mark Crowe, fordi de fik at vide, at de fik ikke at vide, ham den ene fik en familie, ikke? Så følger man et sted hen, hvor man kan opfostre en familie. Så han skred, og det var sådan set der, Space Quest-serien døde, eller også gjorde den måske ikke. Nej, ja, de havde også en CD-ROM-version af 4'eren, hvor de havde Gary Owens til at læse alt teksten op med, hvad det var, du gjorde. Han var fantastisk til det. Den havde så også nogle problemer med nogle timers og den slags der. Det ville jeg ønske, jeg havde tid til at gå ind i, men altså, nu er teknologien nået til det sted, hvor computerne de har så rasende meget fart på, at det er svært for programmører at have overblik over, hvad det er, alting kan gøre. Så der er visse versioner af Space Quest 4, der er rasende uretfærdige. Og det er altså ikke så meget tid til at gå ind i. Noget andet det er, at du skal heller ikke skrive til amfisteren Roger, hvad det er, du skal gøre med. Nu skal du bruge de her ikoner, som de var stærke modstandere af. Lang historie.
Men ham den ene, Mark Crow, han ender så hos Dynamics i Oregon, mens Scott Murphy han bliver tilbage i Californien op i Oakhurst, hvor Sierras hovedkontor ligger. Og Mark Crow, ubevidst for Scott og alle de andre, han får så at vide, at hey, hvis du nu sidder dernede i Oregon og keder dig, hvorfor laver du så ikke bare et nyt spacecraft-spil? Så tænker han, nå ja, hvorfor ikke? Han har set en hel masse Star Trek, så han tænker, nå, men så laver vi bare en stor Star Trek-parodi. Så Roger, han er så vendt tilbage til sin hjemplanet, og han er besluttet for, at nu vil han være Starship Captain. Selvom han sådan set allerede var der og havde stjålet et rumskib, der havde det fint. Men anyway, han bliver kaptajn for et rumskib, som selvfølgelig er et rengøringsrumskib, der skal rende rundt og samle affald op fra andre planeter. Men han får så væltet over et plot om, hvor der er nogen, der smider noget forfærdeligt giftstof ned på nogle planeter, som gør folk til nogle meget flotte mutant mennesker. Og så beslutter han sig for at du ved, gøre noget ved det, og være en helt. Det er jo hans kone, som han også møder undervejs. Hende skulle vi jo have skrevet ind på en eller anden måde. Og som sagt, så lykkes det ham så at rydde lidt op med alt det her mutagen, og så stjæler han så det store flagskib, og så flyver han ellers afsted, og så, yeah, så er alt skide godt. Det eneste lille hook ved det her spil, det er i de første 4 spil, der var du sådan set bare alene og rendte rundt, og alt var ude på at slå dig ihjel, og universet hader dig. I det her spil, der har du ligesom nogle mennesker at snakke med, eller aliens i virkeligheden, så det har ikke helt samme mig alene mod verden ånd omkring sig, selvom historien er overraskende sammenhængende. De første 4 spil, det var sådan lidt, ville det her ikke være en fed idé? Jo, det putter vi bare ind i spillet. Den her, den har sådan lidt mere en fra A til B til C-agtig historie, hvilket selvfølgelig er meget frisk pust. Men omvendt så er hovedpersonen ligesom blevet lidt mere indfaldet på halen, komikerne. Der er lidt mere lavpandet humor, og han er i virkeligheden bare komplet idiot nu. Hvilket går lidt imod den her dovne, men ressourcefulde person, som han var i de første 4 spil. Hvis vi når frem til 6'eren. 6'eren er et kæmpe kapitel for sig selv, og jeg har allerede løbet over tid, så jeg skal ædre fag, men skynde mig. Fordi at, det var her, det først begyndte at stikke fuldstændig af. Tilbage i Oakhurst, der sidder Scott Murphy og triller tommelfinger. Han gider ikke at lave mere Space Quest. Mark Crow nede i Oregon gider heller ikke at lave mere Space Quest. Så de giver det videre til en tredje person, der hedder Josh Mandel. Han sætter sig ned og prøver at lave Space Quest 6. Han når halvvejs igennem projektet, før han bliver så skidesur på hele den interne politik ind hos Sierra Online. Han siger, fuck det her, nu skrider jeg. Og efterlader bare spillet halvfærdigt. Så Scott Murphy er nødt til at træde ind og siger, okay, men så laver jeg det færdigt. Ganske modvilligt. Så det har sådan lidt en ja, nu gider vi ikke at snakke om historien. Det har sådan lidt en ugidelighed, næsten depressiv tone omkring sig. Til gengæld så er hovedpersonen tilbage til, hvor vi slap ham. Han er den dovne, men kreative. Og de fik fortællerstemmen Gary Owens tilbage til at læse alle de her ting, man nu går og laver op. Og han har den her dejlige, højtidelige, sarkastiske fortællerstemme, som er helt fantastisk. De knap så friske pus, det er jo selvfølgelig, det var en mareridt at lave, og spillet, som man kan spille det i dag, er næsten halvfærdigt. Og historien er bizart nok overkompliceret, hvor i de første 4 spil, der handler det bare om, er der noget fedt? Jamen, så smider vi det ind i spillet. Og her, der spillet er kæmpe langt, det er det længste spacecraft-spil i hele, hele pointen med spillet er, i stedet for at du skal rejse rundt med forskellige planeter, så bliver du så skudt mikroskopisk ind i din veninde, så skal du så rejse rundt med de forskellige organer, som om det var små planeter. Fin idé, men det tager 75% af spillet, før du når til det punkt, og det er kun lige de sidste 25%, hvor du rent faktisk får lov til at gøre det. Så sælgepunktet for spillet, det er bare sådan lige i slutningen til allersidst. Så det er sådan lidt et underligt mishmash. Men bottom line, Space Quest tiltaler mig, fordi det er, for det første er det ikke King's Quest. Fordi jeg vil ikke ride på heste, jeg vil ikke svinge svær, jeg skal ikke redde nogen prinsesser, jeg vil bare passe min eget lort, og så vil jeg forhåbentlig få en dejlig lur, når jeg er færdig. Og det er ligesom, det er den, jeg vil ikke sige anti-helt, men det er sådan den underdog-følelse, der passer mig bedst. Og humoren er også mere sarkastisk. Den varper dig ikke over fingrene som en eller anden skuffet skolelærer, hver gang du fucker op. Den siger, det var edderfamme sjovt, det der. Du er meget død, men det var fandme sjovt. Op på hesten igen, lad os prøve igen. Så Space Quest! Woo! Tak for det. Tak for det, Troels, og undskyld til Troels, til jer og til folk på streamen over, at Troels kun fik et kvarter til at tale om det, fordi vi kunne sagtens have afsat både 2 og 3 timer, ikke? 4, 5 måske. Det var, hvad vi kunne nå, så opsøg selv mere online eller lignende. Der er en stand, det gælder ikke jer på streamen, men publikum.
Den næste talk har overskrifterne World of Warcraft og store online multiplayer-spil, og det er med Allan Kristoffersen. Så vi ses.